Hvad så allesammen? Velkommen til Kraus FIFA, velkommen til den lidt anderledes video, jeg vil lave i dag. Det er ikke så tit, at jeg laver sådan en video, hvor jeg bare sidder rent og snakker til jer. Og hvis jeg endelig gør, så plejer jeg også at cutte lidt i videoen osv. Men den her video kommer jeg ikke til at cutte i overhovedet. Altså jeg kommer ikke til at, klippe i den og beskære nogle af de ting af osv. Det vil sige, hvis jeg lige pludselig fucker et eller andet op i videoen her, så er det ærgerligt. Så kører vi bare lige på, så fortsætter vi bare alligevel. Men egentlig... Ja, som I så lige der i starten, så er jeg altså ramt 5.000 subscribers på YouTube, hvilket er fuldstændig, altså næsten vanvittigt vil jeg sige. Jeg ved godt, der er sikkert nogen af jer, der sidder og tænker, hold nu kæft, Krause, 5.000 er sgu da ikke meget, og så videre, og oh my god, så får jeg en besked. Well, jeg tror, det er simpelthen til at få på lydløs, men som sagt, jeg cutter ikke videoen, så vi fortsætter. Men altså, ja, som sagt, der er sikkert nogen af jer, der sidder og tænker det der med, at ja, 5.000 er ikke så meget, og så videre, og det kan godt være, at 5.000 ikke er fantastisk meget. Men i forhold til sådan en som mig, altså nu startede jeg på YouTube, sådan rigtig på den her kanal for snart 3 år siden, tilbage i 2014, lige hvor det udkom. Og siden der har jeg haft mange pauser ind imellem. Der er mange gange, hvor jeg har stoppet med at lave videoer fuldstændig, og af mange forskellige grunde osv. Og det er lidt en skam, men der er mange af jer faktisk, der ser mine videoer stadigvæk. Mange af jer, mange af jer, der så mig dengang, I ser mig stadig den dag i dag, og det er altså... Jeg kan slet ikke beskrive, hvor fedt det er, altså at tænke på, at der er så mange gange, hvor jeg egentlig har været en idiot, og ligesom har skuffet jer ved at stoppe på YouTube osv., og så er der alligevel nogle af jer, der bare tænker, ah, lige meget Krause, vi ser stadig videoer. Det synes jeg virkelig er så fantastisk, og til, også til alle jer nye, der er kommet i FIFA 15 og i FIFA 16, som ser min video også nu, altså virkelig, tusind mange gange tak for det. 5.000 subscribers, som sagt, måske ikke særlig meget, men alligevel, jeg synes det er en god del, og at jeg er groet så meget alligevel ind på YouTube, altså det, der er mange, der laver YouTube. Jeg kender mange, hvis man spørger dem, om de laver videoer, så siger de, ja, det har jeg prøvet før og så videre, men så spørger man, hvor mange subs fik du? Jamen, jeg fik 50, og så stoppede jeg. Så føler man sig alligevel lidt specielt, at man kan ramme 5.000 subscribers, så og det gør mig egentlig også lidt ikke irriteret, men lidt ked af det at se, at der faktisk er folk, der stopper, fordi de ikke rigtig fik mange subscribers, eller fordi de ikke fik mange viewers eller så videre. Og der vil jeg bare sige, hvis der er nogen af jer, der sidder derude nu og laver videoer, og måske ikke er så motiveret til at lave det, fordi at der er ikke mange, der ser jer, der er ikke nogen, der, hvad kan man sige, der er ikke nogen, der liker jeres videoer, abonnerer på jer osv., men tro mig, jeg var der også engang. Der var også engang, hvor jeg lavede videoer, hvor der var ingen, seriøst ingen, jeg var den eneste, der likede min video. Og dengang havde man også lyst til at give op, fordi at det var lige meget, hvad jeg gjorde næsten, så var der ikke nogen andre, der kom ind og så mine videoer. Men jeg stoppede aldrig. Se, hvor jeg er nu. Til alle jer, som sagt, hvis I sidder og ser videoen nu og sidder og tænker, jeg kunne godt tænke mig at starte på YouTube, eller måske I har en YouTube-kanal, og I tænker, jeg vil gerne blive stor på YouTube, så please for min skyld, giv det nu en chance. Det kan godt være, at jeres videoer heller ikke gode nok, altså for det lyder lidt hårdt at sidde og sige, men prøv at tænke lidt over det, hvad kan du gøre bedre? Og altså virkelig, kør på, fortsæt, for en eller anden dag, så er der altså nogen, der opdager dig, og så går det bare en vej, og det er op. Og jeg mener det virkelig 100%. Altså, det er så nemt at sidde og sige, og jeg ved godt, at I har hørt den før. Ah, I skal aldrig give up on your dreams, og så videre. Men jeg mener det virkelig. Altså, tag det fra en, der har oplevet det selv. Fortsæt nu. Altså, I kan godt for helvede. Jeg mener det virkelig. Og det er sådan lidt... Jeg hader lidt at sidde og sige det, fordi der er sikkert, altså der er mange, der sidder nu og tænker, hold nu kæft, Krause, det skal du jo sige for at virke sød, eller så videre, men virkelig, jeg har oplevet det på egen hånd. Men ja, egentlig hurtigt vil jeg bare snakke om, hvad for nogle videoer, jeg kommer til at lave på kanalen fremover. Jeg har, 4 serier, der kører lige nu, og det er altså Pack and Play med FIFAMAT.dk. Så har jeg min Kongerne af Premier League, jeg har ugens stjerneskud, og jeg har vejen til footdraft succes. Kongerne af Premier League kommer til at udkomme fortsat hver sådan anden, tredje dag eller så videre. Næste episode er ude på torsdag. Så har jeg Pack and Play med FIFAMAT, den udkommer nok en gang om ugen eller så. Og hvis vi er heldige, så kan jeg få en ud i morgen. Jeg kan ikke love noget, altså onsdag, jeg kan ikke helt præcis love noget, fordi jeg ved ikke, om han er på at optage, er med på at optage, så videre. Hvis han er med på at optage i aften, så kommer den ud i morgen onsdag. Og torsdag, eller hvad hedder det, fredag vi kommer der, ja, der udkommer så ugens stjerneskud, som igen også er en af de serier, jeg kommer til at køre. Ugens stjerneskud udkommer selvfølgelig kun én gang om ugen, fordi det er hver gang, der kommer en ny Team of the Week. Og jeg håber så meget, fordi Drogba scorede jo et hattrick for Montreal, og jeg håber så meget, at han kommer på ugens hold og får høj shooting, fordi så bliver det en ugens stjerneskud på fredag med Drogba. Og til jer, der har fulgt mig i 4-14, I ved, hvor meget jeg elsker Drogba. Han er min yndlingsspiller of all time. Så ja. Der er så 3 serier, jeg også stopper. Det er desværre først Ultimate Team-projektet, som nogle af jer så.
egentlig er det bare, altså jeg føler ikke så meget for at lave den. Den udkommer til gengæld i FIFA 17, kommer jeg til at starte den op igen, fordi at ideen med serien er sådan lidt ligesom, at jeg starter helt nyt UT op, og så jeg der ser kan komme, kan få lov til at komme med forslag og så videre til hvordan, hvad hold vi skal bygge og så videre. Og det er sådan lidt, at FIFA 16 er så langt inde nu, at det kan slet ikke, det kan rigtig betale sig, men jeg kommer til at gøre det i FIFA 17 i stedet for. Hvor jeg alligevel skal starte nyt altså med team op, så kan vi godt lave video, altså en serie med det. Så har jeg også OBRV Top, som der er mange af jer, der spørger om og så videre, og som der er mange af jer, der godt kunne lide også faktisk. Hvorfor udkommer den ikke mere? Ikke alt fordi, at det tog så lang tid at redigere. Og hvis I skal tænke på, at jeg uploader videoer dagligt, det vil sige, hvis jeg skulle uploade dagligt videoer, og så lige redigere en OB-video også som to, altså flere timer at redigere, så får jeg lidt, desværre lidt et problem, så den må jeg lige holde tilbage. Godt nok kun en episode udkom af det, men altså jeg var glad for, at I kunne lide det det meste, og det betyder jo bare, at hvis jeg en dag får tid til det, så er det helt klart noget, jeg kunne forestille mig, at jeg vil arbejde videre på, og måske lave FIFA 17, jeg ved det ikke helt, jeg kan ikke love noget. Og så har vi også min Wolfsburg-karrieremode, der desværre stopper. Jeg ved godt, der var mange af jer, der var glade for at se den. Problemet er bare, at der var også mange af jer, der ikke rigtig så den. Der var mange, altså videoen fik ikke så mange views og likes, ligesom altså for, altså hvad kan man sige. Altså nu lyder det som om, at jeg kun gør det her for views og likes. Det er jo ikke sådan, det er. Men altså, jeg laver også videoer for at underholde jer, og det virker bare ikke som om, at den er så underholdende for jer i forhold til mange af mine andre serier. Så i stedet for, at jeg en af dagene vil bruge den daglige upload på at lave Wolfsburg-karriere, som ingen af jer gider at se, så kan jeg lige så godt uploade en anden video, som rigtig mange af jer gider at se, hvis I forstår, hvad jeg mener selvfølgelig. Så den stopper desværre også. Til jer, der nød serien, jeg er svært ked af det, men også, altså igen, personligt, jeg er faktisk heller ikke, jeg nød heller ikke så meget selv at lave den, så det passer mig faktisk helt fint. Jeg vil som sagt meget hellere bruge kræfter på noget andet end en Wolfsburg-karriere-mode. Så ja, det var egentlig sådan kort det. Kort siger jeg, videoen er næsten 8 minutter lang nu, det er selvfølgelig lidt ked af, men altså, ja, jeg ved ikke, har jeg ellers andet, jeg vil sige. Ikke rigtigt, jo, 5.000 sub special er der sikkert nogen af jer, der spørger om, og jeg regner med, at jeg bare vil optage en setup video, fordi jeg er lige blevet færdig med setup næsten. Jeg mangler én ting, og det er en mikrofonholder, jeg skal have sat ind på væggen, kan jeg ved siden af mig til højre for mig til, som er jeres venstre. Ja. her til højre for mig skal der være en mikrofonholder i væggen, og når den kommer op, så laver jeg min roomtour, for så kan I se mit setup og så videre, som jeg har her, men det er jo, jeg kan selvfølgelig ikke lave mit setup nu, når mit setup ikke er færdigt, så jeg venter på, at den her mikrofonholder kommer hjem. Jeg har bestilt en hjem fra 4Sound, så i løbet af den her uge kommer den hjem, og så håber jeg, at jeg kan få videoen ud i løbet af næste uge. Så det var bare sådan set det. Det bliver min, højst synligt bare min 5K sub special. Ikke noget, jeg ved godt, det ikke er noget specielt, men altså, jeg havde nok også lavet en roomtour alligevel. Om jeg havde fået 5K subs eller ej, men nu laver jeg den, og nu har jeg en god ting, jeg kan uploade til min 5K sub special, så ja, det var egentlig sådan set kort, det jeg vil sige i den her video her. Så igen, altså tusind mange gange tak for 5.000 subs, det er så, undskyld, bander fucking fedt, altså virkelig, at jeg har ramt så mange subs så hurtigt. Det er en gang i måneden siden, jeg startede op på YouTube igen, og jeg har allerede fået, jeg tror det er 700-800 subs eller sådan noget, siden der, det er fuldstændig vanvittigt. Så til alle jer, der ser videoen nu og liker og kommenterer og så videre, jeg siger det hver video, jeg ved det godt, men tusind mange gange tak. Det betyder virkelig, virkelig, virkelig meget, og altså, jeg vil ønske, at I kunne se det fra mine øjne, kan man sige. Så I rent faktisk vil vide, at det ikke bare er noget, jeg siger det her, men jeg mener det virkelig, det betyder utrolig meget. Så tusind tak til jer alle sammen. Der er også nogle specielle gutter, jeg vil takke i min video her, det er altså JK FIFA, Opinji, DK godt, FIFA med DK og Glory Boss. De fem andre YouTubere sammen med mig, vi har altså et rigtig godt, hvad man siger, community-agtigt, hvor vi snakker alle sammen meget godt sammen, og vi kommer med videoidéer til hinanden og så videre, og det har hjulpet mig personligt rigtig meget med ligesom at blive motiveret igen. Det var altså JK FIFAs idé. Hvis I kender nogen af dem, det vil sige, hvis I slet ikke kender Opinji eller JK FIFA alle dem der, så er der altså link til dem i beskrivelsen, der er også link til dem i min subbox, som I kan finde på min kanal. Gå ind og smid et sub fra min side af, fordi det er virkelig nogle fantastiske gutter, og specielt JK FIFA, som sagt, der sådan ligesom, hvad kan man sige, inviterede mig med til det her community her. Det motiverede mig sygt meget til at starte med at lave videoer igen, så det skal han altså have kæmpe tak for, og som sagt, ja, de alle andre gutter, please, for min skyld, godt nok Glory Boss, de er godt nok streamer mest, de laver ikke så meget YouTube, men der er også link til deres Twitch nede i beskrivelsen, som I kan gå ind og klikke på og give dem et follow på Twitch også. Men altså, som sagt, gå ind og tjek alle deres kanaler, jeg mener det virkelig, ikke bare fordi jeg skal sidde og give gratis shoutouts til folk og bare sige, ja, så op til dem her og så videre, men helt seriøst, altså, jeg nyder selv at se deres videoer, og jeg er 100% sikker på, hvis alle jer, der ser mine videoer, I nyder jo mine videoer, så kan I
100% også lige de videoer, de laver. Så gå ind og smid så op og sig hej for mig. Og ja, det var sådan set det for den her video her. Det var godt nok min andet upload i dag. Som sagt, jeg ved ikke om jeg fik sagt det i starten, at jeg uploadede en pack frame på min lillebror i starten, eller tidligere i dag. Hvis I ikke har set den endnu, så er der linket i beskrivelsen, eller linket i min kanal selvfølgelig. Gå ind og se den, der er faktisk meget sjov. Men ja, udover det, jeg har sikkert snakket meget hurtigt i den her video, har jeg lige fundet ud af. Lige nu, hvor jeg er ved at ende videoen, har jeg lige fundet ud af, at jeg har snakket meget hurtigt i hele den her video her. Og hvis I ikke har kunne forstå, hvad jeg har sagt, så har vi faktisk et problem, fordi at, så er det jo faktisk fuldstændig ligegyldigt, at det jeg har sagt, men jeg håber, I kunne forstå, hvad jeg har sagt i hvert fald. Ellers så må jeg jo lave, undertekster til. Ej, det, jeg tror ikke, det er vel noget problem. Men altså, ja. Udover det, igen, tusind mange gange tak for 5.000 subs. Det er altså virkelig fedt, at alle jer, der sidder, liker, ser og kommenterer med videoer, at I kan lide det. Det synes jeg er virkelig, virkelig fedt. Så tusind mange gange tak endnu en gang. Og for sidste gang, for jeg også sige det nu. Så yes, tusind tak til alle jer, der stadig sidder og ser med på videoen her også. Jeg håber, jeg har nyt den. Jeg håber, altså, jeg ved godt, det er ikke noget specielt, den her video her, men jeg håber alligevel, at den har været, altså I har nyt at se videoen. Jeg er ikke at spille næste tid i hvert fald, så meget håber jeg, men ja, udover det, så er der så rigtig andet at sige, at det er igen tusind tak for ligesom alle sammen. Husk at like videoen, hvis I nød den. Subscribe, hvis I vil se mere. Og vi ses.